Velkommen til anden del af unboxing-videoen af Asus Transformer Book T100. Jeg vil som tidligere nævnt i denne del af videoen se på performance rent softwaremæssigt, hvordan tablet-netbooken fungerer. Jeg har lavet en cold boot, og det tager ca. 10 sekunder fra man har slukket T100 til den er startet op igen. Jeg skriver en kode. Og nu kan vi se, at den er startet op. Jeg vil starte med at gennemgå selve, hvad kan man sige, notebook-delen af den, som helt klart også er den del, jeg synes fungerer bedst. Den er ret flydende, når man bare bruger den og også loader de forskellige ting. Og en af de ting, jeg godt kan lide ved enheden, det er, at man kan bruge diverse ting, som man normalt kan på en tablet, kan man bruge i computerformat. Man kan fx have gratis Spotify, du kan gå på netbank, hvis det er det, man vil. Og det virker, så længe man vel og mærke bruger Chrome Desktop og også Internet Explorer Desktop-versionen. Der kan man bruge Flash, og du kan bruge Java, og du kan bruge alt det, du kender fra en helt almindelig computer. For eksempel så kan du også gå ind og bruge ens Slingbox. Det kan vi se her, men der er et par problemer. Når man bruger de her ting i tablet mode i stedet for her. For når vi går ind her, så kan vi køre virkelig Sling Player og installere pluginet. Det har jeg nu tidligere gjort. Men der er forskellige versioner. Der er både tablet versionen, og så er der selve desktop versionen af Internet Explorer. Og jeg kommer ind på de forskellige ting. Hvad kan man sige, der er positivt og negativt. Det positive, når man har den i netbook, det er, at det virker, og du kan bruge musen til forskellige indstillinger. Og man vil se, at der er nogle ting, man ikke kan gøre, når man bruger desktop-versionen. Noget, der også fungerer fantastisk, det er Word, som følger med gratis. Det fungerer ret godt, også med touch, og du kan pinch to zoom. Og alle ens noter er her. Og det her, det er noter, der er synkroniseret via nettet. Og det samme med Word. Man kan åbne Word-dokumenter og lave det hele, og du kan også bruge musen. En af de ting, der er dårlig ved den, det er godt nok hardware-mæssigt, det er den her trackpad. Den er virkelig dårlig, og jeg har flere gange tilsluttet min eksterne trådløs mus, da den simpelthen går ind i sleep mode efter en 10 sekunder, om jeg ikke rørt ved den, og så går der lige 2-3 sekunder, fra man trykker, til den reagerer. Og derudover, så er selve klik-funktionen også ret dårlig. Keyboardet synes jeg sådan set fungerer relativt godt. Det eneste er, at det her tasterne, de er for mig underligt placeret i forhold til mine tidligere enheder, så jeg kommer ofte til at trykke op på F-tasterne. Men det er formentlig og forhåbentlig rent tilvænningsspørgsmål. Man kan skifte ret hurtigt mellem de forskellige apps, og de fungerer flydende, og du kan også skifte uden problemer mellem de forskellige apps, og du kan også have to apps ved siden af hinanden og selvfølgelig lave om på hvor store den ene app er i forhold til den anden. Netflix virker også. Jeg har prøvet det, det streamer fint, og det kører flydende, ingen hakker eller noget. Og man kan faktisk også have Netflix og en Slingbox kørende samtidig uden problemer. Man kan selvfølgelig ikke bruge det til noget, fordi at lyden kommer fra begge ting. Hvis jeg har Google Chrome samtidig med, så kan vi gå på YouTube. Så den kan køre to videoer samtidig. Og i forhold til lyden, så lyden også bestemt godkendt af en tablet, der er. Og som man kan se, kører begge to fint. Ingen problemer der. Og hvis vi prøver at tage Chrome og laver den om til desktop,
versionen. Så kan vi også lige prøve en sling player, for at vise, at det virker. Det eneste, der tager lidt lang tid, synes jeg, det er, når man skal installere diverse programmer, men det er også forventeligt. Men jeg er overrasket over, hvor flydende tingene er i forhold til, at det er en atomprocessor, der er i. Jeg har faktisk forventet, at den her er lidt svær ved at klare diverse opgaver, men jeg synes faktisk, at det kører overraskende flydende. Og i netbook, der fungerer den faktisk som en netbook, bare en ny, opdateret, bedre netbook. Og hvis man står og mangler en 10-tommer netbook, som primært, altså 90% af tiden, skal bruges som en netbook, så kan jeg klart anbefale den. Tingene bliver lidt mere irriterende, når man kobler tastaturet fra og bruger den som ren tablet, så er der en hel del ting, der er irriterende. For eksempel sådan en lille ting, som hvis man trykker herop og skal trykke, så er vi en desktop-applikation, så kommer tastaturet ikke automatisk frem, der skal du hernede og trykke, og så kan du skrive. Og så skal du slet fjerne den igen. Og når du kommer ned på den nye side, så gør du snappen så gældende, at du ikke skal tage frem. Hvis du skal klikke på ting, der skal laves om herinde i slingplæger, og du er i desktop-versionen, så kan man se, her virker det rent faktisk. Tidligere har jeg oplevet, at man slet ikke kunne ændre på det, fordi at tingene forsvandt i desktop-applikationer. Det samme, hvis man går ind i desktop-versionen, og så går ind og skal se en film, og man gør skærmen til stor. Så lige snart man gør skærmen stor, så hvis man trykker på den video, man er i gang med at se, så forsvinder videoen igen, og der er ikke rigtig nogen måde at starte den på. Og der er faktisk utrolig mange ting, når man bruger den som tablet, der virkelig bare ikke fungerer, når man er vant til noget, der fungerer, som for eksempel diverse Android-tablets og iPads, de fungerer meget bedre. Altså specielt det her bare med tastaturet er virkelig irriterende. Men som man kan se, det kører relativt flydende. Den er relativt hurtig på nettet. Det er en 2020-forbindelse, vi har herhjemme, så den burde også... Det burde ikke være forbindelsen. Der er noget galt med, hvis siderne loader langsomt. Nå, man kan se. Explorer er ikke optimeret til touch. Faktisk kan den slet ikke afspille videoen nu. Det kunne den tidligere. Det holder ikke rigtigt, at den er så dårlig til det. Vi kunne lige se i Chrome, at præcis den samme video virkede der. Så det er Explorer, der er problemet. Og der er faktisk flere ting i Internet Explorer specifikt, der er virkelig dårligt. Blandt andet så kan man heller ikke, når man bruger tablet-versionen. Og den her er bare disabled nu, men når man bruger tablet-versionen, så kan du heller ikke se for eksempel Slingbox. Det kan man heller ikke på Chrome. Der kan vi se før, at Slingbox den virkede her på Chrome. Hvis man så genstarter Chrome i Windows 8-tilstand, altså som en app, fullscreen-app, og så vi går ind på samme side. Accepterer. Så skal man installere pluginet. Og fortsætter vi, så er det med at sige, at det kan den ikke. At den ikke er understøttet, fordi at det er en... At det er Windows 8-applikationen, og den er ikke understøttet. Og det samme er, at du kan lægge på netbook, eller netbanker. Du kan ikke have Spotify gratis, der skal du ind på desktop-versionen, som ikke er lige så optimeret til touch. Her, hvis man klikker her, før der kunne man se, at det var i desktopen, der skulle man have tastaturet frem. Her gør den det automatisk. Det fungerer relativt godt. Men der er bare en hel del ting, som ikke virker herinde.
Og det synes jeg er synd, fordi det var en af de grunde til. Her kan vi se, apps, udvidelser og brugerscripts kan ikke tilføjes fra dette website. Okay. Og hvis vi går ind på netbank, vi går ind på en anden netbank den her gang. Hold på at gå på netbank. Så vil vi også se, at det her fungerer kun på skrivebordet. Så skal man genstarte Chrome på skrivebordet. Det kan godt være, at det virker som en relativt lille ting, men det er relativt irriterende i længden. Så det er halvfærdige løsninger. Der er løsninger, hvor netbank fx virker, men kun på desktop-versionen. Og desktop-versionen af Chrome er virkelig ikke touchvenlig, og det er desktop-versionen af Internet Explorer heller ikke. Dem, der er touchvenlige, der virker de ting, som jeg godt vil bruge ikke. Der er ikke særlig mange apps heller. Der er ingen netbank-apps, så du skal ind på de ikke touchvenlige programmer for at kunne bruge det. Og alt i alt synes jeg virkelig, det er en, ja, det er en dårlig løsning. Meget af det, der er lavet. Der er ofte, hvor der ikke er tilbageknapper, når man er inde i de forskellige ting. Og så bliver man nødt til at gå tilbage til start. Der har også været flere ting, hvor jeg har haft fullscreen mode, hvor jeg bliver nødt til at gå tilbage til start, fordi at man ikke kan komme ud af fullscreen mode igen. Så der er relativt mange ting, der fungerer virkelig dårligt på den. Og jeg vil ikke anbefale, at man kører den som tablet. Både iPads og diverse Android-tablets fungerer meget bedre. Hvis du primært skal have en netbook, så synes jeg bestemt, at man skal tage og købe den. Den er super flydende. Og når man har en mus, så virker det også, når du har en escape-knap og du har en start-knap. Så fungerer det, og den kører virkelig flydende. Der er ikke noget at rafle om. Problemet er bare, at du kan ikke bruge til noget, når softwaren ikke spiller optimalt. Så jeg kan ikke anbefale den herfra, medmindre man bitterligt skal have en PC nummer 2 og ikke en tablet. Så det var en hurtig gennemgang af softwaren. Og hvis der er flere ting, som I vil have svar på, eller noget, vi har gennemgået, så må I sige til. Men ellers så er der egentlig ikke så meget mere at sige til den. Den kører flydende. Du kan multitask, og det kan fungere også. Du kan kun multitask med to forskellige programmer. Min Yoga 13 kan have tre, på grund af den større opløsning. Det kan man ikke på de små skærme, men det vil også være alt for rodet. To, det fungerer fint. Tre, det vil du ikke kunne bruge noget. Så det var en hurtig gennemgang af Asus Transformer Book T110's software.